kryds i valgboksen. Blandt andet denne aarhusianske familie, der tidligere i morges rejste fra Aarhus til Taastrup ved København, hvor valghandlingen foregår. Familien har boet 21 år i Danmark. Vi har besøgt dem for at høre, hvilke tanker de gør sig om valget, der foregår 4.500 kilometer væk fra deres bopæl i Aarhus. Familien Aziz kom til Danmark i 1984 som politiske flygtninge fra Iraks nordlige provins Kurdistan. I dag har Adam Aziz sit eget pizzeria i det indre Aarhus, og hustruen Tava Abdullah er dagplejemor i hjemmet. Sammen har de sønnerne Kosnav og Kosavi, der begge er født her i Danmark, og de er glade for at være her. Det tykker til, som man har boet her. Man er kommet ind i systemet og lærer sprog og blander sig med folk. Og, de ting, som jeg kan bedst lide. Igennem de sidste år har familien på afstand set deres hjemland gå til grunde, noget der får tankerne til at flyve. Det er forfærdeligt. Man får det dårligt. Man bliver ked af at se ens egen folk, der lider på den her måde. 5 af de dræbte i dag var civile irakere, der ved 2... Aften efter aften ser de på tv de voldsomme begivenheder, der finder sted i Irak, men på trods af de grusomme scener har familien fået fornyet håb på grund af det irakiske valg. Det er så meget for de folk, som de bor derinde, og vi vil gerne hjælpe dem. Det er sådan, vi går til valg og stemmer for. Det er det første frie valg i Irak, siden nationen blev dannet for 86 år siden, så det er første gang i nyere tid, at irakerne oplever den demokratiske proces. Folk, de er så tørstige efter frihed for rettigheder, menneskerettighederne, altså være simpelthen fri, ligesom alle de andre nationaliteter. Til valget i Irak skal der vælges en national forsamling på 275 medlemmer, og det er det kurdiske parti, der får familiens kryds. Vi har jo aldrig haft mulighed for at stemme. Det er jo første gang for al den tid, hvor kurderne har eksisteret, så er det første gang, vi får ret til at stemme. Og så er det meget, meget vigtigt, at jeg også kan komme med og få lov til at stemme på en kurdisk parti, så vi kan komme med i parlamentet. Familien er kurder, og de har stadig familiemedlemmer hjemme i det nordlige Irak, og de mange terroraktioner op til valget har skabt nervøsitet. Det bliver man bange for. Selvfølgelig, det bliver man. Men når jeg hører den der, som de er langt fra min familie, så man bliver lidt mere rolig. Den ro, der trods alt er i det nordlige Irak, håber familien i Danmark også kan brede sig til resten af landet. Jeg savner Irak, det er jo min faderland. Jeg savner min familie. Og jeg kunne virkelig godt tænke mig at flytte tilbage en gang, når det hele er overstået. Hvornår tror du, det bliver? Jeg håber ikke, det er langt. Altså, jeg håber, det bliver snart. Hej. Tak for det. Iraks nye selvstændige regering træder til i januar næste år. Nabas Amin, du er talsmand for de stemmeberettigede irakere her i det østjyske. Du siger, at mange irakere i Østjylland har stemt. Hvordan ved du det? Ja, jeg ved det, fordi jeg har god kontakt med de fleste irakere, og det er bekræftet, at det har været overstemt. Hvorfor er valget for jer så vigtigt? Det er virkelig, det er en historisk dag, at alle skal udnytte sig af det valg. At det er det første gang, det foregår i Iraks historie. Det er en historisk dag for irakere. Hvorfor er det vigtigt for dig? For mig er det også vigtigt, jeg er også iraker og kurder, og det er første gang, jeg får ret til at stemme, og jeg vil gøre det. Jeg var i København i Høje-Taastrup i går og stemt for. Hvordan er stemningen blandt irakerne i Østjylland i dag? Det er udmærket. Det er meget glad, at jeg er stolt af, at jeg bliver iraker. Du har fortalt mig tidligere, at folk de faktisk valgfartede til stederne, uanset om de har været syge eller hvad de var, så er de taget til København i Høje-Taastrup for at stemme. Ja, det er rigtigt. Altså, man kan også følge med kurdiske og irakiske tv-fjernsyn. Det er mange ældre mennesker, det er syge mennesker. Det var en stor udfordring for dem. De kom ud af hjem og valgte valgstederne i stedet for. Hvad håber du, der sker nu? Jeg håber, det bliver et fred i Irak. Det bliver fred mellem irakerne, det bliver fred med naboland, og det bliver fred med andre, altså omverdenen. Tak skal du have.